Vi vil opstille en økonomisk model for en virksomhed. Vores formål er, at vi vil redegøre for, hvordan man beregner det maksimale overskud for en virksomhedsproduktion. Dette gælder både inklusiv og eksklusiv skat og moms. Vi opstiller en økonomisk model for en virksomheds overskud. Den vil altså se sådan ud. Overskud er lig med omsætning minus omkostningerne. Omsætningen er den samlede pris for den solgte mængde. Det kan vi opstille som omsætning er lig med P gange M, hvor M er den solgte mængde målt i enheder, og P er prisen i kroner per enhed. Vi antager altså forenklet, at alle enheder har den samme pris. Omkostningerne er prisen for virksomhedens produktion af et bestemt antal enheder. Vi antager, at det producerede mængde og den solgte mængde er den samme, altså at omkostningerne er lig med S af M. Funktionen S af M er en voksen funktion af den solgte mængde M. S er i dette tilfælde den faste pris for produktionen af hver enhed selvfølgelig. Virksomhedens overskud er hermed givet ved overskud er lig med omsætning minus omkostninger, hvilket også kan skrives som P gange M minus S af M. Godt, så vil jeg forklare lidt om efterspørgselsfunktionen. Den fortæller, hvor meget forbrugerne vil efterspørge eller købe ved forskellige priser inden for et givet tidsrum. Og det her det er meget vigtigt at få med, fordi at hvis man nu vil opnå det maksimale overskud, så kan man ikke bare sætte prisen på en vare rigtig højt. Fordi det medfører ligesom, at hvis varen er alt for dyr, jamen, så vil forbrugerne ikke købe den. Så derfor opstiller vi en efterspørgselsfunktion, som hedder M er lig med 1000 minus 10p. Og den viser så, at hvis vi nu sætter prisen på 10 kroner for hver vare, jamen så vil forbrugerne købe 900 enheder. Men så, hvis vi sætter prisen på 50 kroner, så ender det faktisk med, at forbrugerne kun vil efterspørge efter 500 enheder. Problemet vil nu være her, at hvis man satte prisen til 100 kroner per enhed, vil det give en negativ efterspørgsel på enheder. Det vil ikke give nogen mening. Omvendt kan prisen heller ikke være negativ for en større efterspørgsel end 1000 enheder. Derfor opstilles funktionen således. Den omvendte efterspørgselsfunktion findes ved at isolere P i efterspørgselsfunktionen. M er lig med 1000 minus 10p. Det gør således. Altså den omvendte efterspørgselsfunktion er hermed P er lig med 100 minus 0,1 m. Det samme princip gælder ligesom i den første efterspørgselsfunktion. Altså hvis man vil sælge 900 enheder, skal man tage 10 kroner per enhed. Yes. Nu opstiller vi igen virksomhedens overskudsfunktion, som vi så betegner som O og M, med de informationer, som vi har omkring P, som er lige med 100 minus 0,1 m, og S og M, den betegner vi så som 25 m, så 25 det er jo en konstant i den her tilfælde. Men funktionen kommer så til at se, hvis vi sætter værdierne ind, kommer til at se sådan her ud, sådan så og når vi reducerer det, så kommer det til at se sådan noget 75 m minus 0,1 m i anden. Den funktion kan vi så sætte ind i en graf her, og her hvor hældning er 0, altså dens toppunkt, eller vi vil kalde det ekstreme, der har vi altså det maksimale overskud, det kan vi beregne os til. Så vi har funktionen O(m) her, den differentierer vi så for O mærke m lige med 75 minus 0,2 m. Herefter løser vi så ligningen O mærke m er lige med 0. Det gør vi så således, og så m er lige med 375. Det vil så sige, at hermed giver en produktion af 375 enheder det største overskud. Og nu kan vi ligesom beregne, hvor meget forbrugerne egentlig skal betale for hver vare. Hvad bliver den pris så til, hvis vi har en produktion af 375 enheder? Og jeg kan så bruge formlen for den omvendte efterspørgselsfunktion, som vi så kan betegne som P af M. Så det vil sige, PM er lige med 100 minus 0,1 m. Den bruger vi, sætter 375 ind i den, og så kan vi ligesom se, at 62,5 kroner, det er det, som forbrugerne skal betale for hver enhed, hvis virksomheden altså skal opnå det maksimale overskud.
Godt så, og nu vil vi bestemme det maksimale overskud, hvis vi har en produktion på 375 enheder. Og der bruger vi egentlig bare overskudsfunktionen. Yes, og her bruger vi så overskudsfunktionen O og M, som vi havde 75 minus 0,1 m i anden. Vi sætter 375 enheder ind i det og beregner. Og her får vi så, at virksomheden de vil opnå, altså virksomheden, det maksimale overskud, som de opnår, det vil være 14.062,5 kroner ved et salg af 375 enheder. Vi opstiller en funktion O af M for virksomhedens overskud. Altså således O af M er lige med P af M gange M minus S af M, hvor vi har M som mængde og S af M som omkostningerne. Vi differentierer overskudsfunktionen således. Derefter finder vi den fælles funktion for marginalomsætning og marginalomkostningerne ved at isolere S-mærke M i overskudsfunktionen O af M. Altså ender vi ud med, at P af M plus P-mærke M gange M er lige med S-mærke M. Det kan vi altså, hvis vi sætter det ind på grafen her, er det således, at optimum findes der, hvor marginalomsætningen er lige med marginalomkostningerne. Altså tangensen skal være parallel med den lineære funktion af omsætningen, for at det giver det størst mulige overskud. Yes, vi antager, at virksomheden skal betale for eksempel 30% af deres overskud i skat. Det her det kalder vi så for nettooverskuddet i den her funktion NOM, som så er lige med 0,70 gange OM, vores overskudsfunktion OM. Og ja, altså selvom deres overskud egentlig bliver reduceret, så påvirker det ikke deres adfærd, siden den værdi af M, der maksimerer overskud før skat, også vil maksimere overskud efter skat, altså 375 enheder. Og det får sådan, siden både marginalomsætning og marginalomkostninger reduceres med 30%. Godt, når vi nu snakker om moms, så vil det komme til at påvirke virksomhedens adfærd. Hvis vi nu antager, at momsen den ligger på 25%, så er det, at forbrugeren skal betale prisen P af M for hver produceret enhed, imens virksomheden modtager prisen 0,8 gange PM for hver produceret enhed. Overskudsfunktionen OM kommer nu til at se sådan her ud, så vi har 0,8 gange PM gange M minus SM. Det vil så sige, at den generelle betingelse for et optimum tilfælde med moms på 25%, den bliver her med, at hvis vi ganger, hvis vi har 0,8 gange klammer PM plus P-mærke M gange M er lige med S-mærke M, så kan vi sætte værdierne ind, og så finder vi ligesom ud af, at maksimale overskud kun kan opnås ved en produktion på 343,75 enheder, hvis der bliver lagt en moms på 25%. Godt så. Det maksimale overskud kan kun opnås ved en produktion på så mange enheder, hvis marginalomsætning skal være lige med marginalomkostningerne, det som Katrine hun forklarede om før. Okay, nu kan vi så bestemme prisen, som forbrugeren skal betale for hver enhed, hvis vi har 343,75 enheder. Så det sætter vi ind i funktionen for prisen, og det bliver så til 65,63 kroner per enhed, så det er faktisk steget på grund af den her moms. Og nu kan vi så bestemme, hvad virksomheden modtager for hver produceret enhed. Og her har vi så 0,8 gange PAM, og 0,8 fordi vi netop tager, det er jo eksklusiv moms for virksomheden, så det er 65,63 i funktionen, og så udregner 52,5 kroner. Det er så meget, det virksomheden modtager for hver produceret enhed. Og nu kan vi så bestemme virksomhedens overskud. Den produktion af 343,75 enheder. Så er der så ind i overskudsfunktionen, udregner, og jeg kan så se 9.453,13 kroner. Det er det maksimale overskud, det så opnår. Her kan vi så se, at virksomhedens overskud den er blevet reduceret en del, netop fordi, at
netop fordi at momsen simpelthen har reduceret den producerede mængde fra 375 enheder til 343,75 enheder. Og den producerede mængde, den reduceres siden marginalomsætningen, den reduceres, mens marginalomkostningerne bliver upåvirket. Og det kan vi jo ligesom se ud fra, jamen altså, for eksempel i det med skat, der er det hele overskudsfunktionen faktisk bliver påvirket, mens hvis vi kigger tilbage her med momsen, så er det, at generelt betingelse for optimum, at de her 0,8 de kun påvirker selve marginalomsætningen, mens marginalomkostningerne her forbliver upåvirket. På grafen ser vi så her den gamle omsætning, som havde før moms egentlig kom til, og så her har vi da det ligesom blev den nye omsætning, hvor der bliver taget moms fra. Og her ser vi så grafen for omkostningerne. Og her er det ligesom essentielt, at marginalomkostningen skal være lige med marginalomsætningen. Så det vil sige, at det er meget vigtigt, at altså her i den nye omsætning, der kan vi ikke ligge på de her 375 enheder, fordi at så tangenten, den kommer ikke til at ligge ligesom parallelt med tangenten for marginalomkostningen. Så derfor bliver vi nødt til at sænke produktionen til 343,75 enheder, hvor tangenten ligger parallelt.